Hej og velkommen indenfor. Du lytter til Omlyd, og det her program det handler om noget, som de færreste af os har et forhold til eller overhovedet ved noget om. Den næste halve time det er resultatet af en fascination, som jeg har fået for tungetale og for de mennesker, der taler i tunge. De sidste 3 måneder der har jeg rejst rundt i Danmark for at prøve at finde ud af, hvad tungetale egentlig er. Hvad er det egentlig, der sker, når mennesker pludselig får et nyt sprog, hvor de føler, at de kan udtrykke alle de følelser, som vores modersmål ikke har ord for? I løbet af den næste halve time skal du lære 3 mennesker at kende. Den første, det er Lars Skarsholm. Han er teolog. Han er 65 år gammel og meget livsklog. Han er også min gamle nabo fra Istedgade i København, og så taler han jævnligt i tunger. Så når han synger ham, det er Bob Marley, why, så siger jeg altid, det er ikke why. What? Det er det, der drejer sig om. What? Hvad er det? Hvad er essensen? Hvad består det af? Hvad er kvaliteten? Ikke hvorfor. Det finder vi aldrig ud af. Du skal møde Nicolai Kærby, der også er teolog og præst i Husum Kirke i København. Han er en af de få i Danmark, der ved rigtig meget om at tale i tunger. Formålet er, tror jeg, at vores kognitive hjerne, vores kognitive sprog, ikke altid er i stand til at udtrykke sig tilstrækkeligt dybt til, at vi kan give udtryk for alt, hvad der er i vores hjerte, og i særdeleshed ikke for alt, hvad der er i Guds hjerte. Og så skal du ind i hovedet på Tracy Skonden. Han har ved flere lejligheder oplevet at kunne forstå, hvad folk siger, når de taler i tunger. Han kan fortolke og udlægge meningen med det, som ja, vi andre opfatter som volapyk. Det var noget, som opvagt nysgerrighed, og jeg synes var meget interessant, men havde aldrig sådan selv, hvad skal man sige, forstået noget på det tidspunkt. Mit navn er Victor Lykke Reddersen, og jeg glæder mig meget til at tage dig med ind i tungetalens verden. Det er Victor. Altså, det er jo for eksempel som en skuespiller, der lærer at simpelthen give sig selv lov til at gå ud over sin egen begrænsning, ikke? Og spille en anden rolle. Og det kan jeg godt opleve. Jamen, det er da sjovt. Altså, ligesom give sig selv mulighed til at opleve sig selv i en helt anden rolle og opfatte sig som, ikke som Hitler, men altså helt som noget helt andet, ikke? Men altså, at drømme om, have en drøm om det, ikke? Og når det så sker, ja, at du ligesom får dig hengivet til noget, ja, og ordene begynder at strømme, og sådan, hvordan er det så? Hvordan føles det ligesom? Det føles forløsende, frigørende, fredgivende, og velvære, glæde. Ubekymrethed. Fri for tanker. Væren. At man oplever, at der er noget andet end min krop. Der er noget, der altså har en stemme. Katanda kora la kasoria la mandara ova shavakotya andara kala. Kavia la kashoya na mahaya loka. Kandaro kovia machandaro la shetele la machandaro kala shavakoya lamba. Faro lo koi li amango vori nangadaccio dori alle leve sampuci.
Nå, du får godt til den anden. Vi er der bare, så får godt, jeg har aldrig gælder lige af dig. Jeg tror, tungetale er et, en gave, som Gud giver os til at kunne tale på et sprog, som vi almindeligvis ikke behersker. Det kan være et eksisterende menneskeligt sprog, eller det kan være et engelsksprog, et åndeligt sprog, som ikke tales af nogen mennesker på jorden. Jeg havde forestillet mig, at tungetale var et ekstatisk fænomen. At det var sådan, at min mund bare kørte, og jeg nærmest ikke selv bestemte, hvad jeg sagde. Og sådan oplevede jeg det ikke, og derfor blev jeg også i tvivl om det overhovedet var ægte tungetale, eller om det bare var noget, jeg selv digtede. Jeg kan huske en morgen, hvor jeg lå i min seng og bad til Gud, og jeg var i tvivl om det, så sagde jeg, Gud, vil du ikke give mig tungetalen sådan ægte, altså give mig ægte tungetale? Og så med det samme, jeg havde bedt om det, så hørte jeg, ikke for mit ydre øre, men for mit indre øre, min indre monolog, kom der en stemme ind, som sagde meget tydeligt og blokerede alt andet ud. Du har den. Hini amanandia lana manandunia na manakhani ananda lana manandini anangandia na manajindi na khuni ananganda lana manajindi liana manangandi na manajindi na khana manangandi lana manajia na manandundia khalin mini andandia lana manajindi manandundia khana manajindi khalana manandini mini ajindi na manakhuni ananganda khuni na manandini ananganda lana manajindi manandia khialana manandini na manajindi manandia landia ananganda hialana manandia ananganda na manajini khani ananganda lina Hej. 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 Hej, Tracy. Velkommen. Dag. Tak skal du have. Victor. Ja, kom indenfor. Goddag. Hvad hedder du? Anna. Hej, Anna. Jeg hedder Victor. Hej. Jo, tak skal du have. Så har du fortalt mig om en episode i København, hvor du forstår tungetalen pludselig som altså meget konkret, som andre sprog. Ja, det var mærkeligt. Kan du forklare lidt mere om den gang? det var virkelig mærkeligt. Vi skal sige det sådan der. Jeg synes, at det har aldrig prøvet sådan noget før. Det var sådan en profetisk konference, og der var noget undervisning om ja, det ene og det andet, blandt andet tungetale, kom på et tidspunkt. Og der talte de om, at når man er sammen i undervisningssituationen, når man samles som kirke for at fejre Gud, for at snakke om ham, for at undervises, for at dele fællesskab, så blandt andet, så taler, det står i Korintherne, så taler man i tunger, og så bliver der også en udlægning. Og så bliver der undervist, men hvordan kan der komme en udlægning, hvis ikke der er nogen, der taler i tunger? For jeg havde altid sagt, det med tungetaler, måske lidt mere som min privat sag, om noget, som var mellem mig og Gud. Og vide godt, at Bibelen underviser også, at man gør det også i forsamlinger, hvis der er en udlægning. Men der, den der idé om, at en udlægning så skal man sige, som prøves af og udvikles. Det havde jeg aldrig tænkt på før. Og så efter vi havde haft noget undervisning omkring det, så sagde jeg, jamen så vil vi prøve det praktisk af. Og forklare sig meget stille over, nu vil jeg være en, der vil komme op, og så komme med en tungetale. Og hvis der er nogen, der oplever, at de forstår det, de sagde, nogle gange vil man simpelthen forstå, hvad der blev sagt i dit eget sprog. Nogle gange vil man bare få nogle billeder eller ligesom et syn, ikke? Og hvis det er, I føler noget eller tænker, I forstår noget, så kom med det, og så skal vi høre fra forskellige. Og så sagde de også, at lige pludselig så vil der være en, der vil fortælle noget, de har set eller hørt, og så vil der være andre, hvor hånden vil bare op i vejret, ikke også? Fordi det så jeg også. Så tænkte jeg, okay, jamen, det er spændende. Så er der en, der kom op, så kom han med en kort tungetale, og ved det samme, jeg fik nogle billeder af nogle bjerge, kan jeg huske, og der var sådan en streg på bunden, sådan en rød streg, og jeg tænkte, hvad er det her? Og man tænker med det samme, ej, det er bare mine tanker, ikke også? Og så da folk begynder at fortælle, hvad de så hørt eller tænkt eller følt, jeg tænker, jamen, det der, det kan jeg genkende lige lidt,
det der, jamen, det er faktisk også i samme retning her. Kan jeg vide, om det endelig ikke kun var mine tanker? Så forsigtigt, så rækker jeg den op og fortæller, jamen, det er det her, som jeg så, som det her bjerge, og med det samme, så kom en anden op med hånden, så sagde jeg, så præcis det samme. Der skriver Paulus en masse om i 1. Korintherbrev, at tungetale er primært noget, som er beregnet til det private bønsliv sammen med Gud, og der er det en måde, vi selv kan blive opbygget på, ved at kunne kommunikere med Gud på et dybere plan, end vi kan med vores egne ord. Med nogle ord, som Gud giver os, men som samtidig kan være en hjælp til at udtrykke nogle ting, som er inde i os. Når tungetale bliver brugt i en offentlig sammenhæng, hvor der er andre til stede, så skriver Paulus, at det må kun foregå, hvis der er en til stede, som kan udlægge tungetale. Fordi ellers så får menigheden ikke nogen som helst gavn af det, fordi de jo ikke forstår, hvad der bliver sagt. Alla visora, samba bahare accendere bocata letti di galaccio. Fida sona sanda la cosa. Si foce ve moce vanco. Valo e sali ve longa facciamo le comunionco forte per epico. Macho foro e sapondo. Fitonda le vecchoppa cota. Affo voi anco socia. Det, der er vigtigt, det er jo, at det er noget, man ikke forstår med sin forstand eller med sit intellekt. Man hører sig selv helt frit og utvungen, uanstrengt. Måske kunne vi sammenligne det lidt med et barns pluderen. Eller når mennesker er rigtig glade og lykkelige og jodler og jubler og eller danser og er fuldstændig fri for refleksion og tankevirksomhed, men bare lader deres følelse og umiddelbarhed, deres umiddelbarhed komme til udtryk. Uden at skulle bedømme det. Og det giver en utrolig følelse af frihed. Altså netop som jeg siger, at det er jo som et barn, der ikke er tynget af hele det tankemæssige apparat og begrebsverden. Så blev underviseren, han sagde, okay godt, jeg to her, det kan sagtens være, at der er noget her. Når I får det samme billede, så er det tydeligvis ikke jer selv. Så han tog os frem, og så fandt han, jeg er jo fra Ribe, og ham den anden var et eller andet sted der fra Københavnsområdet. Og så tog han en af mine venner, der var med mig, og så satte ham sammen med den her københavner. Og så fandt han en præst der fra København, og sammen med mig. Så for at sikre os, at vi ikke kendte hinanden. Og så sagde han, okay, godt, det vil det sker nu, at vi kommer med en tungetale, ligesom med et profetisk ord til den her præst, når det nu var mig, ikke? Til præsten, og så skal du, altså mig, ikke? Så skulle jeg sige, om jeg fik noget ud af det, og så udlægge det, der blev sagt, og så modsat med den anden, ikke? Og den anden startede. Og så da han kommer over til mig, så taler han til den her præst, og mens han taler, jeg forstår ham på portugisisk, og jeg kan ikke tale portugisisk, men jeg taler jo spansk, og de er sammenlignelige på mange måder, så jeg kan forstå en del af hvad han siger, og jeg synes det er sådan lidt specielt. Jeg skulle lige sige inden det, Så var der ligesom en anden, hvad skal man sige, runde, hvor vi også afprøvede det med noget tungetale, der med undervisningssituationen, hvor der ham underviseren, der han så taler i tunger, så hører jeg meget tydeligt, at han taler portugisisk, og jeg troede, helt ærligt, jeg troede, at han talte bare portugisisk, og ville se, om der var nogen, der forstod noget af det, fordi så kunne han selv forstå, hvad han sagde, og jeg holdt op med at høre efter. Og jeg tænkte, det var da interessant, kan jeg vide, hvad der kommer ud af det her. Og så er der nogen, der kommer med nogle billeder, nogle ord og sådan noget, så blev jeg simpelthen nødt til at række hånden op, og sige, undskyld, talte du altså i tunger? Og så smilte han, så sagde, jamen det gjorde jeg da, og
alle andre, de hørte ham tale i tunger. Så spurgte han, men hvad hørte du? Sagde han, du talte portugisisk. Så sagde han, taler du portugisisk? Nej, det gjorde han det ikke. Når vi taler tungetal, og du har selv været inde på nettet, og set, altså i, med hensyn til speaking tongues, okay, så ved du selv, hvad der står der. Jeg tror ikke, der står andet, end hvad der står om pinsebegivenheden. Der var der tale om, at disciplene blev fyldt, som der står, af Helligånden, og gik ud og forkyndte i Jerusalem for alle de nationer, som var forsamlet der, på deres sprog, uden selv at kende de sprog. Det her det foregår 10 dage efter, at Jesus er vendt tilbage til himlen. Pinse ligger jo 10 dage efter Kristi himmelfart af samme grund. Og der er nogle af apostlene, der er forsamlet. Det står her. Da pinsedagen kom, var de alle forsamlet. Og med ét kom der fra himlen en lyd, som er et kraftigt vindstød, og den fyldte hele huset, hvor de sad. Og tunger, som er ild, viste sig for dem, fordelte sig og satte sig på hver enkelt af dem. Da blev de alle fyldt af Helligånden, og de begyndte at tale på andre tungemål, alt efter hvad ånden indgav dem at sige. I Jerusalem boede der fromme jøder fra alle folkeslag under himlen. Da nu denne lyd hørte, stimlede folk sammen, og de blev forvirret, fordi hver enkelt hørte dem tale på sit eget modersmål. De var ude af sig selv af forundring og spurgte, hør, er de ikke galilæere og alle de, der taler? Hvordan kan vi så hver især høre det på vort eget modersmål? Vi partere, medere og elamitter. Vi, der bor i Mesopotamien, Judæa og Kappadokien, Pontus og provinsen Asien, Frygien og Pamfylien, Egypten og Kyrene i Libyen, vi tilflyttede romere, jøder og proselytter, kretere og arabere. Vi hører dem tale om Guds storværker på vores egne tungemål. Alle var de ude af... Det, der sker her, det er, at Helligånden kommer over apostlene, og muligvis har der også været andre til stede. I løbet af det gamle testamente, der sker det gentagne gange, at Helligånden kommer over bestemte personer, konger og profeter osv., for at de skal kunne udføre nogle bestemte ting, for at de skal kunne tale ord fra Gud, eller for at give dem overmenneskelige kræfter, som det for eksempel skete med Samson, som mange sikkert har hørt om. Men der var også en profeti, Peter citerer i sin prædiken på pinsedagen, en profeti fra profeten Joel, hvor han siger, at en dag i fremtiden, så vil Gud udgyde, som der står, ordret hælde sin ånd ud over alle mennesker. Så vil Helligånden komme over alle mennesker, ikke bare nogle få udvalgte. Og til den tid, der vil det ikke bare være nogle få, der vil kunne profetere og se syner og den slags, men det vil være for alle, som tror på Gud. Alle, som tror på Gud igennem Jesus. Og det siger Peter også i forlængelse af sin prædiken. Omvend jer og lad jer alle døbe i Jesu Kristi navn, så skal I få Helligånden som gave. Så det at have Helligånden, det at kunne modtage kraft fra Gud og kunne handle i Guds kraft, det er ikke noget, som er forbeholdt de få. Det er Bibelens nytestamentes, og for den sags skyld gammeltestamentes, klare vidnesbyrd, at det er noget, som Gud har tiltænkt alle, som vil omvende sig og tro på ham. Din hellige vil du ikke lade se forrøndelse. Du lærte mig livets veje. Du vil mætte mig med glæde for dit ansigt. Tungetal er med til at bevare og holde ved lige, at det enkelte menneske er så centreret og i balance og i harmoni mellem det evige og det timelige, mellem Gud og menneske, at der er en sammenhæng, at man ved, at der er mere mellem himmel og jord, og det føler man også selv. Jeg er mere end jord. Jeg er også himmel måske, at der er, at du kan se hele litteraturen. Altså det her er jo, det burde jo være så indlysende, at vi overhovedet skal tale om det åndelige, som
at det ligesom er noget suspekt. Det er det så heldigvis ikke mere. Det er jo mere og mere erkendt af meget... Altså, der var mange bevægelser, der er en stadig højere og højere bevidsthed rent generelt blandt mennesker. Og det vil fortsætte, det er jeg sikker på, fordi det vil altid virke. En ting vil altid skabe sin modsætning, hvis der har været alt for meget fokusering på, at vi kun er efter darwinismen, at vi er et dyr, der har udviklet sig til det, vi er i dag, så kommer der en reaktion den modsatte vej, som altid har været der, at vi er ikke et dyr, der har udviklet sig til menneske. Nej, vi er snarere Gud og menneske i én person. Det, som er vigtigt, det som Jesus siger, vi skal se efter, det er frugterne. Det er, hvad kommer der ud af det? Kommer der en øget nærhed til Gud ud af det? Kommer der en højere grad af Jesu sindelag til udtryk i den person, som har oplevet en berøring af Gud? Og kommer der en stærkere kraft ind over personens tjeneste? Det kan være i form af, at mennesker pludselig kommer til tro, når vedkommende prædiker, eller det kan være i form af, at mennesker bliver helbredt, når vedkommende beder for dem, eller det kan være andre knap så spektakulære ting, men ikke af den grund mindre vigtige ting, som at mennesker bliver hjulpet ud af ensomhed, og mennesker oplever at møde en stærk kærlighed og en stærk forståelse hos de mennesker, der taler om. Nu skal vi jo i dag, som vi har aftalt, prøve at skabe en situation, hvor at jeg spiller nogle klip for jer med nogle forskellige mennesker, som taler i tunge. Er der noget, som jeg kan gøre, eller som vi kan gøre sammen for ligesom at få gjort situationen mindre kunstig, tror jeg? Jeg tror, vi kan bede. Ja. Faktisk. Og hvordan skal det foregå? Jesus, tak fordi du er. Tak fordi du lover os, når to eller tre er samlet i dit navn, at du er i midten. Jeg beder Gud, at du vil bruge det her til din ære. Mm. Jeg beder, at hvis du har noget, du vil sige til os, eller til folket, der skulle høre på det her, eller til Victor, eller andet, at du vil åbne porten, at du vil tale til os, at du vil bruge os her. Her står vi, og vil bare give dig alt ære. Så synes jeg, at vi skal prøve at høre Nikolaj. Det tager lidt lang tid, det tager næsten 2 minutter. Mm. Så jeg tænker, at jeg sætter det i gang, og så skruer jeg ned efter lidt tid måske. Eller også så hører vi det bare. جندیان من خانیان انگان دی من جندیان دیالان من خانلان دیان من انگان دی خیلی من جندیان انگان دی من جندی خانلان من انگان من جندی. Jamen jeg synes med det samme, jeg føler sådan en release, sådan en løften, næsten sådan løften af en byrde, og så er jeg en bro. Det var ikke ligesom en. Det er lidt ligesom jeg forestiller mig, sådan en romersk bro var meget kort og sådan en høj hældning, men det var helt flad, ikke lavet af brosten, og der var nogle høje sider på den, som var sådan helt ujævn. Og så kiggede på broen og tænkte, hvad er det? Og så løftede broen sig op, og der var en slange. Og slangen blev ved med at true, men der skete ikke noget. Og så, det gav noget tid, og så fik jeg et billede af verden med sådan et lys omkring det, ligesom som en ring, og lidt sådan stærkere på den ene side. Jeg tænkte på, der er en bestemt slags, det er ikke fordi det var det, jeg så, men der er sådan en bestemt slags, hvad hedder det? Det hedder solar eclipse, det hedder sådan solformørkelse,
som hedder Diamantringen, ikke? Hvor det blev sådan helt stærkt et bestemt sted, og så er der sådan en sådan meget stærk linje rundt omkring, der hvor solen sådan skinnes omkring jorden. Og det er ligesom det, hvor jeg kunne se jorden, men jeg kiggede sådan ned på jorden, og der var sådan en meget skarp ring omkring det, af et lys, som skinnede rundt om det. I særdeleshed, når vi har med Gud at gøre, så træder vi jo langt ud over, hvad der er menneskeligt, eller ud over, hvad der er en del af vores normale menneskelige erfaring, og det, som vi almindeligvis menneskeligt set har sprog for, fordi Gud er så meget større end os, og fordi mødet med Gud kan åbne for nogle ting inde i os selv, som vi normalt ikke har kontakt med. Og jeg tror, at tungetalen er tænkt fra Guds side, hvis man kan sige det på den måde, som et redskab til, at vi kan få givet udtryk for nogle ting, som ligger dybt inde i os, eller give udtryk for den erfaring, det er at stå ansigt til ansigt med Gud, hvor vores menneskelige ord ikke slår til. Jeg vælger bare at give slip og åbne mig. Altså have en barnlig attitude, tillid, og så give mig hen til, hvad der, ligesom i spontan dans, at man giver slip og ser, hvad sker der? Hvem er jeg egentlig, når jeg giver mig lov til ikke at være dirigeret af mentale processer og bedømmelser eller andres opfattelse? Det er meget vigtigt, at man ikke er bestemt bare et millisekund af, hvad andre måtte mene eller tænke eller synes. Eller jeg selv også. Altså det er mig selv, som er bestemt af min historie og min opdragelse og min uddannelse. At være i stand til at kunne give sådan slip, som man måske opfatter og opleves som en idiot, eller en fantast, eller en, der er i ekstase, eller hvad som helst. Ikke? Hvad sker der så, når du lader dig, ja. Når du læner dig tilbage? Og, ja, det gør jeg. Det kan jeg jo gøre nu. At tåre shandara dopa shakavaro shanana. Som sagt, savner jeg jo på en måde et manual for tungetale, for det findes ikke, altså som sagt, og det kan være, jeg skal skrive et.